Så. Jamen, på vejen i Danish RP. Ikke den rigtige Danish RP, men den falske. Kan man sige, hvad? Danish RP. Hvorfor kan jeg ikke lave en ordentlig intro? Vi er på vej ind i en anden server, fordi at Danish RP simpelthen ikke kunne håndtere mit spil. Altså sådan, mit spil blev ved med at lagge hele tiden, og der var for meget kaos. Så vi prøver at komme ind i... Tal nu ordentligt! Altså, Mester Kortregn, tal nu ordentligt for helvede. Vi prøver at ind i Tukans RP. Fordi, hvorfor ikke? Så altså... Så lad os se, om det faktisk er noget godt derinde. Om det ellers det bare er... What? Er det ikke hende, nej, det er ikke... Så, Tukas RP var heller ikke noget. Der var modder inde, så det var ikke en særlig god server. Så vi skal... Tag nu ordentligt! Mester Kortregn, altså fy for satan. Så vi skal egentlig bare prøve at finde en ny server. Jeg prøver at scrolle lidt ned i bunden. Se om der er nogen server. Nej, det er der så ikke. Måske vi skal... Okay. Kom nu! Altså... skjul tomme, sagt. Men så venter vi vel bare. Okay, der skal ikke noget, Er der ikke nogen gode server? Nike RP. Kunne det være noget for mig måske? Kunne Nike RP være noget? Vi kan faktisk godt give Nike RP en chance. Så er der så gået 5 minutter. Stadig ingen spor af Nike RP. Vi venter. Det går meget godt. Jeg begynder at blive lidt Nike RP sulten. Jeg vil gerne ind. Så hvis jeg kunne få lov til at komme ind, så ville det være dejligt. Men så det duer heller ikke sådan noget. Men vi kan prøve at hoppe ind i Københavns Kommune 15+. Skal vi så også lige vente 5 minutter her? Jeg vender tilbage, når jeg... Min indre sangstemme kommer lige frem der. Men jeg tror sgu ikke det bliver... Der er gået 5 minutter igen, og jeg tror ikke det bliver noget RP i dag. Virkelig røv. Hobro RP. Der er kun... Og jeg giver jo heller ikke dem med, hvor der kun er 4. Så jeg tror det var nok RP. Vi har slet ikke fået spillet noget RP. Nå. Men ja, vi prøver på den her Life's a